Jesper, det bliver til et nederlag på udebane mod Horsens i sidste weekend. Nu skal vi møde et af de hold, som har lidt højere forventninger end også i tabellen måske. De vil gerne rykke op i Superligaen igen. Hvordan skal vi overkomme den her opgave? Jamen altså egentlig, synes jeg egentlig, vi spiller en rigtig fin kamp i Horsens. Så ja, havde dommerne ikke været mod os, eller hvordan man skal sige det, så havde vi fået et point med derfra. Det havde været en fornuftig... Altså, så havde vi stadig følt, at vi manglede to point, ikke? Jeg synes klart, vi var det bedste hold. Så takterne derfra skal vi tage med videre. Vestjylland har heller ikke rigtig haft den gode start, så... Ja, det havde Horsens jo heller ikke, inden vi mødte dem. Så det kommer nok også til at være et hold, der spiller frisk til, ikke? Og skal frem og have tre point. Så tålmodighed vil nok være en dyd i den kamp. Og står det 0-0 ind, så der mangler 10 minutter, så tror jeg klart det til vores fordel. Så hvis vi kan komme ind og få fat i kuglen og lægge lidt tryk på dem, og specielt til sidst, så tror jeg godt, vi kan få en sejr der. Og du siger selv, at vi skal have de gode takter med for Isa Horsens kamp med. Men hvad er det rent spillemæssigt, vi skal ind og gøre op mod det her Vestjylland hold? Jamen jeg synes vi har en rigtig fin sammen i presspillet egentlig i store dele af kampen mod Horsens. Og hvad hedder det? Derfra synes jeg bare vi skal blive ved med at... Nej, jeg kan ikke. Står der bare en smiley. Hvad var spørgsmålet egentlig? Spillemæssigt, hvad vi skal tage med? Ja. Ja, at vi står sammen, at vi hænger fint sammen i kæderne, og offensivt synes jeg egentlig, vi spiller med tålmodighed. Så hvad er næste spørgsmål? Din egen reaktion på din præstation over Horsens? Nu fik jeg jo stor ros af træneren, skal vi huske på, så ja, jeg lader fødderne tale, og så må vi se, hvad andre siger. Nu har vi jo lagt mærke til op fra tilskuerpladserne, at du er kommet tilbage på 10'er positionen. Er det din yndlingsposition? Ja, det... det var det i hvert fald en gang, ikke? Der kunne godt falde lidt flere mål af, så kunne det godt være en favorit igen. Og nu siger du selv, at der kan godt falde nogle mål af. Hvor mange regner du med at sætte i rosen i den her sæson? 12-14 stykker. Det burde være okay. Mange tak, Jesper.